Men hvad søren hed de? Jeg mener, de her Andersen, de flyttede de ikke senere ned i Havnegade, der er over i nummer 126. Jeg kan huske, der var to sønner og en datter. Ja, det kan jeg ikke huske. Og så var der der en træskomand på hjørnet. Og så, ja, så må vi jo komme længere op af. Så var en sort smed herovre, tror jeg. Ja, en sort smed, han var nede af Tømmergade, nede mod Strandbygade. Ja, ja. Det var mellem... Det her jo også. Og så det der, den der på hjørnet. Der boede der en, han det, da vi var børn, der hed en Jerusalems skomager. Det kaldte vi i ham. Og det var, at herr Hildebrand kom til at få købmandsforretning. Og hvor boede I henne? Ja, så må vi jo være helt heroppe. Det der. Ja, de mors hus, det ligger jo helt deroppe. Ja, ja. Og så var det jo helt... Møller, han var jo over på den anden side, havde en mælkeforretning. Ja, ja. Ind i Fiskegade. Hvad var den? Det var ikke Fiskegade. Jo. I Tømmergade 5, der boede vi. Der havde min mor en lille hus. Ja, det var sådan en... hvor der var en lejlighed ovenpå. Der boede min bedstefar. Ja, det var jo med to stuer og en soveværelse og køkken. Og så en lille lejlighed ovenpå. Også med stue og soveværelse og køkken. Så vi boede godt der. Det gjorde vi. Min mor blev jo enke der. I 20'erne. Han var jo indkaldt til Sikringsstyrelsen der i 1. verdenskrig der. Og så fik han den spanske syge. Den var jo raseret jo der. Og ja, de prøvede jo alt muligt. Rejste til professor og sager, men det var ikke noget, der... Han døde. Så var hun jo alene med os fire piger. Så det var en streng tid. Men hun var så en glad type, min mor. Det var hun. Så hun startede sådan en lille vaskeri. Vi var jo fire piger, der kunne vi... Min mor jo ikke gå hjemmefra. Det var jo ikke nemt at få arbejde dengang. For en enlig. Så hun var jo altid hjemme. Ved vi børn der. Men det vaskeri, hvor lå det henne? Det var bare ude i gården. Der var sådan en bygning. For hun ville jo ikke gå fra os. Vi var ikke så store. Så hun var der jo altid. Gud skal lov for det der. Hvordan var det at have bedstefar boende? Jo, det var sådan godt nok. Han var sådan hjælpsom. Nu når min mor, hun havde noget at lave der. Han fyrede under krukken. Det var jo med grukæle dengang. Det er jo ikke som i dag. Med vaskemaskiner, sagde jeg. Så han hjalp din mor lidt med hendes arbejde? Ja, det gjorde han. Han gik sådan til hånden. Var det meget, hvad skal man sige, usædvanligt, at en enke startede med at vaske tøj for andre? Det tror jeg ikke, det var dengang. Det tror jeg ikke, det var dengang. Og det var jo der først i 20'erne. Der var der ikke sådan, at kvinder, de lærte så meget af lærepladser og sådan som i dag, ikke?
Men vi havde altså en dejlig barndomshjem der. Det havde vi. Det er jo ingen sag, når ens mor er der altid. Så hun var så flittig. I de år der gik, der søgte hun udstyr til os alle sammen. Og det fik vi med, da vi så fløj ud. Det er jo Gudrons mors hus, det der. Og derovre boede vi her, det er Just Christensen. Han lavede stopmaskiner. Så nede på hjørnet her, hvor man kan se, hvad er her, det er galelygten der. Der boede vi her, Træskomanden. Og længere dernede, der var vi her, der, som vi siger, så den sort smed. Han havde en par sønner, han lavede smede anker og sådan noget til, hvad her, det er kutterne. Og så helt lige for inden der, det er jo Strandbygade, der var vi her, det var ikke ligkiste i Jessen, der var dernede. Jo. Og så var du, som du sagde, ham købmanden boede over til venstre derovre på hjørnet. Ja. Hvad hedder han om med heste dog? Andresen, ja. Og så også der. Og så må det jo være mælkeforretningen derovre. Ja, lige ovenfor. Den er Møllers. Ja. Men hvor er Havnegade der? Her. Den er her. Og hvor bor I henne? På sådan et billede ser det jo meget idyllisk ud. Jo, men det synes jeg, at også det var, sådan set. Jeg boede nede i Havnegade 121, og det var imellem Tordenskjoldsgade og Niels Juelsgade. Så du kom ikke så meget derop ved Højgade og Tømmergade? Nej, ikke før jeg lærte guderne at kende. Hvordan fik du øje på hende? Ja, det er jo nede i Palmehaven. I vore unge dage. Det var ikke sådan nogle rig kvarterer. Det var jo... Det var sådan arbejderbørn alle sammen. Men vi var jo sådan, vi kunne jo lege dengang. Vi kunne jo med dukker over. Syg dukketøj og leget ude også, mest da. Om sommeren, så var vi nede på stranden. Der var sådan en stor strand dernede, bag ved havnen der. Var I klar over, hvor god en legeplads I havde? Det er vi da blevet efterhånden, hvor vi har haft det godt. Jeg synes, vores barndom den har været meget god. Det har den. Vi kunne jo alle sammen lege sammen. Der var jo mange børn op fra Vesthavsgade der, og Fiskegade og Havnegade og sådan. Der var mange børn. Det var der. Ja, vi havde en mælkeforretning på hjørnet af Fiskegade og Tømmergade. Men så var der jo en købmand nede på hjørnet af Havnegade og Tømmergade. Og lidt længere nede i Havnegade også. Det var dengang, man fik min pose bolcher for 5 øre. Det gik sådan, at min yngste søster blev gift, og der fik hun lejlighed nedenunder, og så flyttede min mor ovenpå. Der var min bedstefar jo død. Og der boede de i mange, mange år.
Og vi havde jo altid vores tilholdssted alligevel derom, når vi gik tur med vores børn. Så skulle vi gerne derom og se. Vi søsken, vi har holdt meget sammen. Altid. Min søster og svoger, de ville gerne have haft, lagt centralvarme ind. Det kunne ikke lade sig gøre, sagde de. Det passede ikke med gaden der. De skulle til at grave det op. Men så var det jo Citycenteret, og det blev bygget dernede. Det store der. Så flyttede min søster og svoger. Det var det jo ikke længe før, så begyndte de at renovere derom. Og lige stand Fiskegade, og det hele blev ramt ned. Hvad synes du om det? Ja, vi kunne jo ikke lide det. Vi synes jo, det var synd. Men nu Fiskegade, der var der sådan en stor bygning, det hed Kasernen. Ja, der boede jo så mange. Der var også mange børn. Hvordan var der egentlig sådan en mælkeforretning på hjørnet af Tømmergade og Fiskergade? Det skal jeg sige det. Der var sådan en stor kar med mælk i. Og når vi så købte en halv pot sød, så var det bare lige op i en kande, og så fik vi det. Indtil flaskerne kom. Der var der ikke flasker dengang. Men der kunne vi også sådan lidt købe lidt brød og sådan lidt. Hver søndag, der kan have min mor, vi piger med på kirkegården. Det var vores søndagstur. Vi skulle på kirkegården. Det var vi ikke altid tilfredse med. Men så var der også samtidig, nu for eksempel til pinse, der fik vi vores pinsesnit på, og så spacerede vi ud i Strandskoven. Det lå længere væk. Og så, vi gik jo til det hele. Vi var da store piger, inden vi fik en cykel. En brugt cykel, altså. Så det var en helt storhed at få en cykel. Vi havde jo en have også, med pæretræer. Og så havde vi en lysthus. Der tilbragte vi meget tid ude. Nu sådan i midterstunden, den der kunne komme først ud med en bog, den skulle have lov til at være der i fred. Så var der ikke andre, der kunne komme ind der. Og så syntes vi jo dukketøj. Det sad vi ude i gården og syet. Der fik vi ned i Strandbygade, der var der sådan en forretning, der hed Fru Hein, og hun havde sådan stoffer, så havde hun sådan nogle små prøve. Dem kunne vi købe billigt. Så det synes vi dog tøj af. Vi manglede aldrig noget at lave det. Vi kunne altid lege. Det kunne vi. Vi kørte meget derop på banken, som det hed dengang. Der kører vi meget op, og så holder og ser ud over vandet og ud over kvarteret. Hvad siger det der så er kommet op i dag? Jamen, man synes jo, hyggen er jo væk fra hele kvarteret, synes jeg. Det var jo en lille hyggegade alligevel. Da vi var børn, da. Men efterhånden, så blev det jo røvet ned. Og
Der var en træskomand nede på hjørnet af Havnegade og Tømmergade. Og overfor, der var en købmand. Hillebrandt. Han havde købmandsforretten der i nogle år.